Så kan man godt se her ved Herning, at der er så lidt mere skift på panelet her. Der er en del på den der, ja. Og det kan ikke nytte noget, man sætter hvem som helst der betjener den her. Ej, så den kan godt være lidt drilsk. Og nu er det hele det tegnet i skematisk form, ellers kan du ikke have plads til det. Men hvis vi skal følge det vi lige snakkede om før, det er spor 0, den har vi liggende her. Og se, den er stillet ret her. Og så er den stillet til at køre ud i rangersporene, kan jeg se. Der har vi et udtræk her også, det går ud forbi Sajytka. Og det er der, hvor de der sporskifter de ligger på her. Det, der ligger ved siden af, det har ingen sporskifter, hvis du lægger mærke til det. Ikke efter den der. Det er banen til Viborg. Ja. Og det er jo en såkaldt hovedbane. Og den har du her. Så hvis nu for eksempel, at vi skulle til Karup. Og så kan man se, at man kan høre det skifter, men ja. Det er svært at se. Ej, det er svært at se det. Altså, og når man betjener sådan en, så skal man fokusere på dioderne her, ja. Og se, at de passer rigtigt. Se, nu kan jeg køre ret igennem den der. Og det er den, vi har her. Jeg ved ikke, hvis du holder kameraet hen, om man kan se det. Men den er stillet til at køre ret igennem. Jeg kan også prøve at skifte den, mens du har kameraet, skal jeg? Ja. Det er såkaldt krydsningsbordskifte. Også kaldt en englænder. Nede under jorden i Hernings gamle godsbanegård findes en overraskende verden. Skjult under det rå og rungende virvar af togskinner i Banedanmarks domæne åbner der sig en hemmelig hule, som ikke mange får lov at træde ind i. Herinde i mørket, hvor dagens lys aldrig kommer ned, lever en miniatyrverden, der kan få selv den mest hærdede voksne eller barn til at spærre øjnene op. Velkommen til Herningegnens modeljernbaneklub, HMJK, hvor en gruppe dedikerede og passionerede mænd, primært den modne af slagsen, har fundet sammen. Disse mænd deler ikke kun en hobby, men en dybfølt passion for modelbyggeri og tog. Her nørdes der med historier og detaljer i en skala på 1-87. Jeg tror, den koster 200 kroner for sådan en liter. Men det er billigere end vodkotch, som mange også bruger i stedet for det her. Som er sådan en dekopagelagt, du kan få i Panduro, eller der er mange af dem på YouTube, der bruger. I HMJK leger man ikke. Her bygger man og kører med tog. Præcis som i den virkelige verden. Blot i en skala, der gør det hele til noget ganske særligt. Det er en verden, hvor hver eneste lille detalje fortæller en historie, og hvor hver model bærer på en passion, som er større end de små tog, der kører gennem landskabet. Vi har egentlig besluttet, at Herning, der bygger vi frem til ca. 78-79. Og på det tidspunkt, der blev den nuværende, eller den gamle banegård revet ned til fordel for den nuværende. Her i denne lidt hemmelige verden har Herningegnens modeljernbaneklub genskabt et stykke af Midtjyllands historie. Midt i denne miniatyrudgave af regionen toner Herning station, ikke som den betonklods mange herningenser kender i dag, men som en smuk rødstensbygning, der engang bød rejsende velkomne med åbne arme og arkitektonisk varme. For medlemmerne af HJMK er det ikke blot et tilbageblik. Det er en bevarelse af historier, hvor hver eneste lille detalje ikke kun repræsenterer et minde, men også en æra, hvor togstationernes arkitektur blev betragtet som en kunstform. Her i denne kælder lever det gamle Herning videre, sikret for eftertiden af mænd med en passion for både historie og høj præcision.
Og det er finmekanik, det her. Det er det, ja. Og de skal helt fortælle rigtigt, eller rettet. Og vel også altid noget, som kan opstå mange problemer i, ikke? Det kan der gøre, ja. Men altså, det er jo væsentligt, at du følger med på tavlen. Og spor 1, det er hen ved perronen. Den første perron op mod stationsbygningen. Og det er der, hvor toget til Viborg ankommer og afgår. Den kører jo den samme, eller ud af stationen samme sted, den kommer ind. Og det tog, der kom fra Viborg, havde det anden station i Herning? Ja, det havde det. Ja. Så den fortsatte ikke derfra. Men i Viborg, der kunne man komme videre? Ja, i slutningen af banens levetid, der kunne man køre videre til Løgstør. Ja. Derfra. Som også var en bane, der var blevet halveret mere eller mindre. Og Viborg, er den helt nedlagt i dag? Nej, men der er ikke ret meget tilbage af den. Nej. Jeg tror faktisk kun, der er 2 perronspor. Ja. Og så har Banedanmark vist sådan en stikspor. Så der er forbindelse til Aarhus formodentlig? Altså den går til den går mellem Struer, og så går den til Langå. Ja, okay. Og så derfra til Aarhus. Ja. Så det er den vej over. Men den har haft mange flere baner også, så det var også en stor station i gamle dage. Ja. Der ligger også en gammel remise deroppe. Ja. Som jeg tror er fredet. Og det er jo sjovt, at Viborg bliver nedprioriteret både med baner og motorveje og alting. Ja. Det er der nok også en del frustration omkring. Det kunne jeg forestille mig. Ja. Det er også din kreation. Nej, det er faktisk Henrik, der har lavet den. Formand Henrik. Så den ved jeg faktisk ikke engang, om man kan tage. Det tror jeg faktisk ikke, man kan. Fordi han laver ikke sådan, du ved, at man kan tage tagen af. Men den har også indmad i sig. Ja, det har han. Men det, jeg tror nok, han har lavet sådan. Nej, det kan man ikke tage. Jeg prøver at se, om jeg kan filme inden med den her. Ja. Der er et par huller herover, hvor han har... Men der er detaljer indvendigt her også. Ja, ja. Jo, men formand Henrik, han er også god til bygninger. Det skal han have. Ja. Og så har jeg også med en anden kollega her, Allan. Han er rigtig god til det også. Og se her, og der har jeg gjort lidt ud af det forskellige, hvad du ved. Rullegardiner, de er trukket forskellige, hvad her det, distancer ned. Det har jeg egentlig også planlagt noget med noget, hvad her det, systue og så videre, men det har jeg altså ikke fået gjort mere ved. Den må komme. Det må komme, ja. Men, kommer 10, kommer 8. Men det kommer nok ikke sådan lige, fordi du har jo mange planer hele tiden. Ja, det er. Ja. Altså, vi har lidt med. Apropos det der, når jeg, det er der nogle gange, så kan gå der lidt hårdt til. At hvis der er noget, vi synes, der skal laves om, før det der tag, det er jo et tysk, hvad hedder det, sinktag. Og der er det jo, hvor du ved, at skifertag,
tysk skifertag, fordi det er altså i forbindelse med det var det, man et tysk byggesæt, ikke? Så får man, så køber man tagflager, hvor det er, hvor de, som du ved, de står på spidsen, ikke? De der, hvad hedder det, skifer, ikke? Hvor ja, at det originale tag der, det er jo faktisk kvadratiske skifer. Ja. Og der har jeg faktisk lavet et sæt, som egentlig skal have skiftet det der ud med. Men der kommer jeg så lidt der med, hvor man siger, der er så mange andre skæge opgaver, man går jo sådan ligesom lidt efter, for det der er spændende. Og så siger man, det der, jeg kan lige vente lidt. Og det nu har det ventet i hvert fald i 5 år, det der. 4-5 år. Så uden skal vide, hvornår at jeg får mig sammen til at skifte det tag ud med et mere autentisk dansk skifertag. Det ved jeg ikke. Men der er ikke nogen, der har puklet på mig, at jeg skal gøre det. Så du bliver ikke presset af klubben? Nej, det gør jeg ikke. Det er ikke sådan, at man går forbi her, så bliver man farvet over, at det skifer vender forkert? Nej, det har jeg ikke været udsat for. Men vi har jo samtidig snakket om, vi kunne godt være uheldige, at vi får en hernede, som kender så meget til ikke, at sige, det der, det er sgu ikke rigtigt. Nej. Det var. Og det ville være en træls dag. Ja. Ja, det må man sige. Ja. Så har jeg jo to medhjælpere her på IKAST, eller har haft, og ja, det har jeg jo stadigvæk. Og de er hovedansvarlige for det her kolonihaveområde her. Og de startede jo med, at de var jo med fra starten, hvor at du kan se området her, det falder lidt ned. Altså det er lidt at se her på Stensbjerg Allé, som den her, lige på den bro her. Og det falder hernede imod. Fordi hernede, sådan cirka hernede, der løber jo Storåen den vej ud. Ikke? Den starter over længere, og du vil springe ud, så løber den her forbi, lidt ned her. Så terrænet skulle jo falde hernede imod. Så det var de med til. Og der havde vi en vældig bøvl med at få lavet det rigtigt. Og en af vores medlemmer, der Hans Henrik, han sagde, ja, nu laver de der ikke, nu laver de arkeologiske udgravninger igen. Ja. Men vi fandt nu ikke noget, der var fra oldtiden, men altså, vi gravede. Og så er det jo sjovt med al vores snak om tekstilindustri og små systuer hjemme privat og sådan noget. Ja. Den type bolig her, hvor du har en almindelig bungalow foran, og så kommer der den der industriagtige tilbygning. Ja, og der har også været konfektions aktivitet der i den der. Ja, det har der. Og dem ser man jo mange af dag i dag, både Herning og IKAST. Ja, det gør man. Det gør man. Det er rigtig mange. Men det er et godt eksempel på, hvor det ligesom sådan en tilbygning. Ja. Det er også. Og det der over den vinkel der, det er jo også en tilbygning. Det er jo sådan lidt af det større perspektiv, ikke? Det bliver den lidt større fabrik, men man kan godt se, at det oprindeligt har været en almindelig villa. Ja, nemlig. Den er Kars Trikotage, og dem handler vi også med. Og de laver t-shirts i lange baner. Så det er undertøj dernede og t-shirt der. Det der ved jeg så ikke, men det har garanteret også været noget lignende. Det har jeg. Og hvordan er det som gammel tekstilmand at så opleve, at hele den industri, den bare fordufter til udlandet? Altså, det er jeg koldt overfor. Ja. Nu har vi netop været til Hosebind i dag, hvor vi sådan, du ved, hvad der er vi jo mange gamle, der er nogle enkelte sådan, der er inden for det pulserende stadigvæk, men der er jo mange gamle, så snakker vi jo gamle minder, og egentlig er jeg med i en samkøbsgruppe, vi har ude i IKAST, det her Dan IKAST, og der er det jo noget med, at vi har jo stadigvæk møder, hvor vi sådan snakker løst og fast om tingene, og så har vi en årlig tur, hvor vi sådan hygger os og spiser god mad og så videre, ikke? Og så har vi også en dag, hvor vi er på, hvor vi spiller golf, ikke? Også, så videre. Og så for at alle kan være med, så spiller vi Captain's Crew, ikke? Og så har vi et hyggeligt. Så snakker vi gamle dage. Ja. Så det er dejligt. Og der her er det også. Jeg har haft en enkelt hernede for det der, for at kunne se det her. Men de har jo snakket om, at de ville jo frygtelig gerne lige have, at jeg kunne finde, at vi kunne komme ned og se det her. For så kunne jeg fortælle det, som jeg også fortæller dig. Ikke i detaljer, for det kender de jo godt i forvejen. Men bare for at se det.
For at sige, nå ja, men det er der, ja ja. Men det kan jeg godt huske, ham der, Ivan Christensen. Ham kender vi jo ikke, han døde jo før vi kom rigtig i gang. Men, fordi der er vi jo meget langt tilbage i tiden. Men de kan godt lige se det. Og så vil der jo også være en, som ja, tag det der, kom rigtig på bjerget. En, som her, Niels Lauritz Thyssen, som var butiksdreng med den købmand der. Og han blev jo en stor mand, fordi han stod så i spidsen for Thyssen-gruppen mange år senere. Og også på et tidspunkt. Og den kunne man ikke have inde i den købmandsbutik? Nej, det kunne man ikke. Men han begyndte jo i de små kår, ligesom du ved i USA, der begyndte man som avisdreng, og så bliver man stor mand. Og han begyndte som butiksdreng, og han blev en stor mand. Og på et tidspunkt var han også formand for Dansk Industri. Så det kan lade sig gøre, selvfølgelig. Så meget er født i IKAST? Ja, ja, ja. Du vil nok mene det meste. Ja, ja, det, ja, det er rigtigt. Og han har også været med til at stå på og kælke ned af den bak der. Og den der, hvad her er det? Bunker. Som det jo var sådan af og til, jeg vil ikke sige, der var mange af dem, der var jo i alle byer, var det jo måske en håndfuld sådan spredt forskellige steder rundt i byerne, og i hvert fald, jeg kan huske i hvert fald to, der var i den der nede ved stationen, og så lidt længere op, og vi havde en virksomhed, han gav det her, helt markisk, der var også en, og den stod vi selvfølgelig også på kælken her, i vores drengedage, så. Ja. Ja. Så IKAST er en væsentlig del både af din personlige historie, men, ja, men også din historie her i klubben. Helt sikkert, helt sikkert. Og som sagt, der er nogle af mine, hvad her det, kollegaer der, hvad her det, pensionerede kollegaer, de vil lade sig grov gerne lige ned og se det. Så det skal jeg have fundet ud af, om ikke, at de kan det. Så for øvrigt var det jo sådan, at det var faktisk første gang, vi havde et møde, hvor der blev kvinder introduceret. Fordi det har jo helt til været noget med, at man havde, der var kvinder, de skulle bare se på, altså, når konerne var med, men de kunne ikke blive optaget. Men det er altså lavet om på nu. Så det var faktisk en lidt historisk aften i går, ved det, at der kom de to første bindesøstre med. Så det var. Og de er jo en væsentlig del af tekstilindustrien. Rigtig, rigtig meget. Og der var jo også et par stykker af dem, der holdt tal, ikke? Og der blev det selvfølgelig også prioriteret, eller pointeret, at det var jo nok også på tide, fordi at de er jo vitterlig en meget, meget væsentlig andel af tekstilindustrien. Og i hvert fald i antal overmatcher de det jo. Ja. Det behøver vi vist ikke at være i tvivl om, når vi taler alle syrskerne med. Nej. Så det var på tide, kan man sige. Der var ikke mange af de der mandfolk, der havde tjent penge, uden at kvinderne det sad ved maskinerne. Det er helt sikkert. Så er det i sættet med hårdt med skæg i postkassen. Det kunne man godt komme til at glemme, når man sad og røg cigarer. Ja, men det, og det havde man sådan tendens til at tro, det er nu ikke sikkert, det er rigtigt, men førhen, hvor det var de høje herrer, der sad der tilbage i det blev jo stiftet i 52, så man havde ikke indtrykt, der var der så mange, der tænkte på det dengang. Nej. Det kan jo godt være alligevel, der var nogen, men det kom ikke sådan frem til overfladen. Nej. Men i dag, der er det så mange ting, der skal op til overfladen, gennemsigtighed og så videre, alt det der. Så sådan nogle ting kommer op til overfladen. Så selv husebinderne er blevet woke. Det er rigtigt. Det var meget præcis udtryk. Ja. Moderne udtryk, og det er blevet woke. Og det er nok også det, rigtig godt. Det er rigtig godt, ja. Hvis den står stille, så står den et eller andet sted, og ikke forstår. Ja, så er det IKAST her. Ja. Vi, ja. Jamen, du sender bare afsted. Det er godt, hej. Men det er en lang tur at køre sådan en aften for at få lov at køre med tog. Ej, herregud. Vi kører samtidig til Tyskland. Ja. Og hvor mange klubber, er der mange klubber tilsvarende den her rundt omkring? Ja, det er der.
Ja. Jeg er selv medlem af en i Aalborg også, som... Ja, det ligner meget, det her. Så. Og ellers så er der jo også... Der findes jo også klubber, som har, hvad hedder, størrelsesforhold, der er dobbelt så stort som det her. Altså 1-45. Det her 1-87. Og der er udkørsel, når tiden er inde. Når I så holder en større køreaften, som vi så her for nylig, så er ideen, at der skal være en togfører til hvert tog, der kører. Ja, det hedder en lokofører. En lokofører, ligesom ja. I virkeligheden. Ja. Og der skal sidde en mand på hver station, ligesom i virkeligheden. Ja. Og betjene skiftesporene der. Sporskifterne. Ja, og signalerne. Og signalerne der. Ja, og det var sådan, det foregik dengang. Ja. Og der ringede man jo også fra station til station og sendte togene afsted og, ja. Og gav grundlys for, at de måtte komme afsted. Jamen, jeg tror egentlig, det afspejler med en vis lægmands tilgang den virkelige jernbanedrift. Jeg kan jo godt se, når jeg er ude ved andre modelbanefolk, som har måske flere medlemmer, som er lokofører i det virkelige liv, eller måske sidder i diverse kontrolposter rundt omkring, de kan jo også jargonen, som bliver talt ved de rigtige baner. Den mangler vi hernede. Det har vi simpelthen, vi har ikke det vidensniveau. Så når det er sådan, at man eksempelvis, jeg tror det hedder at køre ind i et belemret spor, hvis der holder et andet tog, den tilladelse, man som stationsbestyrer her giver til en lokofører, der siger vi, du må gerne køre ind, men kun frem til et andet holdende tog. Og der tænker jeg, at de siger, du har indkørseltilladelse i belemret spor 2, eller hvad man nu siger. Ja. Og der har vi en hel masse, vi sagtens kan udvikle på, men det kræver jo, at vi finder den viden. Så I må holde sådan et klubaften, hvor der kommer en og giver et foredrag om jargonen? Jamen altså, vi... Det er banen i gamle dage? Eller? Hvis du husker vores andet ben, det er jo ja. Viden. Ja. Og vi gør faktisk det, at vi prøver på et par gange om året at lave nogle aftener, vi kalder viden om tog. Ja. Hvor vi prøver at finde nogle kompetencer, som kan komme og hjælpe os. Og senest, ja. Der har vi haft et par gange, hvor vi har haft nogen ude og hjælpe os med at lave oprangeringer. Ja. Det at køre med de rigtige vogne, altså det her med, at alle vogne har en opgave på de ja. Spor, der har et formål, det kræver også noget viden. Og, ja. Og hvad løb havde de forskellige ting, som jeg talte om, på de forskellige strækninger. Og så det med, hvordan man taler, det er, ja. det er helt sikkert også et udviklingsområde for os. Ja. Og i dag foregår det hele på en stor computer i Fredericia og København. Ja, det gør det, men jeg tror nu nok, at dem, der sidder der, de stadigvæk har nogle bestemte vendinger, de bruger, når det er sådan, de kommunikerer ja. Med hinanden. Ja. Men vi var nede og se Banedanmarks træningsanlæg. Vi har jo et par af medlemmerne, der er ansat ved Banedanmark, og de er jo gode til at få givet os den viden, som de nu sidder med. Og der var vi blandt andet nede og se træningsanlæget i, hvordan nutidens signalsystemer fungerer. Det er jo rigtig interessant, men det er ikke noget, vi kan bruge så meget på modelbaneanlæg, fordi vi jo kører en helt anden tidsepoke hernede. Men I har haft et samarbejde med en del andre klubber, og der kommer også her til klubber her. Ja, altså vi gjorde jo det i starten, at vi tog ud og besøgte en masse klubber, blandt andet ja. For at finde ud af, hvad skala og sporsystem og digital styring og i hele taget klubledelsesmodel skulle vi bruge. Ja. Og der findes mange klubber med mange forskellige formål rundt omkring, men vi fandt nogen, som vi ligesom synes havde et DNA, som appellerede rigtig meget til os. Og der er specielt tre klubber, som jeg vil sige har været gennemgående for inspiration for vores klub her i Herning. Og det er først og fremmest Næstved Modeljernbaneklub, som rent socialt virker til at have et fantastisk sammenhold, bygger en model af de sydsjællandske jernbaner, men afstikker til Helsingør. Og så er det Odense Modeljernbaneklub,
som har de fynske jernbaner. Altså igen, idégrundlaget er det samme. Odense er sådan en spor 0-klub, hvor Næstved er en H0-klub. Og den sidste klub, som vi har ladt os inspirere meget af, det er den klub, der hedder H0 Aalborg. Også en klub, som helt klart har et dedikeret idégrundlag til lokalområdet, hvor de er repræsenteret, og som vægter driften med tog højt. De tre klubber, de er helt klart foran os på næsten samtlige parametre. Men det vil sige, at der er noget viden at hente de steder. Ja. Og blandt andet i Aalborg, de inviterer, og Odense, de inviterer til åben køredage, hvor vi er velkommen til at komme og deltage. Og Næstved-klubben, de inviterer til banebørsterdag en gang om året, hvor vi som regel også fylder en bil eller to og kører derover. Vi skal faktisk stå over nu her i starten af juni. Og det gør jo, at vi nu er nået til et sted, hvor det er sådan, at vi også gerne vil sige tak til alle dem, der har været med til at inspirere os og få os på sporet i den her sammenhæng. Så vi har nu for anden gang, der gentager vi åbent hus for modelbaneklubber. Altså hvor de klubber, som har været med til at skubbe os i den retning her, de kan komme og se, hvad vi kan i dag. Og det skal vi have her til efteråret, hvor de kommer. Og det er jo modelbanefolk, som ved, hvad det handler om det her. Og der kører vi vores køreplan, hvor de kan træde ind og få de roller, de har lyst til. Man kan tydeligt mærke forskel på, om det er modelbanefolk, eller det er, som vi snakkede om tidligere, folk, der kører elektrisk tog, eller som ikke er vant til at køre forbilledlig modelkørsel efter køreplan. Dem, der er vant til det, de er ofte bedre til det, end vi faktisk selv er. Når dørene låses og lyset dæmpes i kælderen under Hernings gamle godsbanegård, fortsætter de miniatyrøse tog deres rute i denne nøje genskabte verden. Herningegnens modeljernbaneklub har ikke blot skabt en klub, men et levende museum i skala 1-87, hvor fortiden møder nutiden på jernbanespor. Her vedligeholder dedikerede mænd en vigtig del af dansk kulturarv, bevarende historier om en svunden tid, hvor hvert modeltog er mere end legetøj. De er bærere af arv og tradition. Mens de sidste tog puster ud, og mørket falder på over det minutiøse landskab, forlader vi dette sted med en fornyet værdsættelse for passionen og præcisionen, der binder denne klub sammen. Vi vender snart tilbage til Herningegnens modeljernbaneklub, for at dykke dybere ned i denne fascinerende verden, hvor små tog fortæller store historier.